har det blev lige slettet, hun bare lidt for den grund. Vi har lige haft et med mig, I har vist sammen i dag. Ja, og vi var lige over hende begge til, det sker altså ikke. Ja, Og så har vi, og så er vi i Superbrusen, og det fik vi slettet. Og det tages ting. Fordi ja, de to ting, vi ikke har smagt. Ja. Og ja, nu skal vi jo bare over i Rema faktisk, fordi vi tror, der er flere sjove ting derovre. Ja, vi kan også i Netto. Men Og vi, bare så ved, at vi har taget bånd med, fordi vi Jeg tror, tror- at vi bliver stoppet, fordi de tror, at vi har stjålet. Hvis sådan har taget det, så derfor har vi de bånd, så vi har bevis på, at vi har. Han gav en giftbarn om sådan noget ske. Jeg er bare sådan, jeg spurgte bare sådan lige, må jeg gå lige få bånden? Bare sådan, ja. Han lige tager sin telefon frem. Så jeg, Bra. Fordi jeg tænker, vi finder nogle chips i Rema, og så finder vi slik i Netto. ja, fordi chips er også rigtig billige i Rema, fordi jeg har nogle chips, jeg vil gerne have, og det er sådan nogle lange med sourcream. Ja, ej. Det var lige præcis det, jeg vil have. Det er det, vi skal have. Det koster sådan 11 kroner. 11. Billigt! Billigt er godt. Vi skal have normalt, der er alt billigt. Ja. Men det er ikke normalt, så det vil vi ønske dig. Ja, der er så ikke normalt her. Kunne normalt ikke være derovre i stedet for apoteket. Et apotek er fint. Jeg ved godt, det er godt, for hvis man er syg. Men stadigvæk, det kan godt ikke være normalt der. Apoteket så ikke lige sådan rykker til. Okay, sådan rykkes derovre. Der kan godt være normalt her i byen. Altså der. Ja. Der er sgu vi plads ses. derovre mange steder. Nå, men ja, vi ses, da vi Sådan er i Netto måske. Når vi går over til Netto. Ja, så bye. Nu er vi lige kommet i Rema, og William betaler igen, for jeg er dårlig til det. Ja, de der hun har sejt. Hun har et eller andet. Angst har vi for Ja, jeg var faktisk herovre. et eller andet shit, jeg ikke ved, hvad er. Se. Ja, vi ses, når vi var i til Netto. Vi får nogle chips, det er dem, der Så den her. Perfekt, det er billigt. Hvad er de her to drikkevarer? Så vi har valgt den her squash orange og Til den her mig. topform. Om Det vil jeg gerne have den her. I det vil jeg gerne have. Så de koster sådan 8 kroner sammen. sammen. Ja. Det koster sådan 4, og det er sådan meget billigt. Meget billigere. Ja. William betaler igen. Bare lige, jeg giver ikke, det er bare fordi Ida hun giver mig altså. Det er fordi hun kan ikke lide at give penge. Så ja. Vi har købt det ting, og vi går kun ind i Netto, fordi vi har ikke fået nogen bong med på Remas. Og ja, vi vil helst ikke tænke på at blive stjålet fra, så vi er på FaceTime sammen på Snap, fordi så kan vi lige sige, skal vi have det der. Og jeg tænker bare, at vi køber en slikpose derinde, fordi jeg vil ikke spille alle med mænd. Jeg håber ikke, det bliver kidnappet. Men det finder vi ud af. Skal vi ja. Så jep, vi ses i part. Fordi det er både en og det er to, så vi ses i part 3, når vi skal æde tingene. Ja. Hej hej.